astronauter på jeres poster. Udforskning! Spruttepatruljen! Spruttepatruljen og søanemoneslaget. Nej tak, Tulips. Det er ved at være frokosttid. Venner, det er kaptajnen. Spruttenauter, vi har lige fundet en rigtig smuk strand. Vi har jo alle haft travlt på det sidste, så hvad med, om vi holder fri her i eftermiddag og tager på strandtur? Super dejligt. Det lyder godt. Fortrinligt. Vi finder et godt sted, mande. Og så mødes vi bare på stranden. Spruttenauter, gør klar til strandtur. Kaptajn, jeg tror vist lige, at Tunip sagde, at spirekræene gerne vil lave din yndlingsdessert. Vaniljetanksbudding. Tak, Tunips. Bare sørg for, at der bliver rigeligt til alle, for man kan aldrig få for meget budding. Slut herfra. Frisk luft, solskin og sand. Det bliver bare skønt at komme af med støvlerne og stikke poterne i sandet. Her er så stille og fredeligt og... Alt i orden? Vær ikke bange, lille krabbe. Hvad er der galt? Det er mit ben. Jeg har ondt i det. Jeg hedder Peso. Jeg er læge. Jeg hjælper alle væsener, der er syge eller som er kommet til skade. Lad mig kigge en gang. Det er her. Du skal have forbinding på. Så kan du igen. Tak. Det føles allerede meget bedre. Hvordan var du kommet til skade? Jeg faldt ned fra en sten, da jeg prøvede at flygte fra... Blobben. Hvad? Er blobben? Det er en ting, der vokser sig større og større og større. Hvor stor kan den blive? Så stor, at den skubbede mig ned fra den sten, hvor jeg bor. I skal ikke stå i vejen for den, for den stikker. Jeg er nået væk, men mine krabbevenner er stadig fanget i et hul i stenen. Så jeg må tilbage og redde dem alle fra blobben. Men du bliver ikke alene om det. Vi hjælper dig. Jep, kammerat. Vi er ikke bange for... ham blobben. Wow. Først ordner I mit ben, og nu hjælper I mig med at finde mine venner. Hvem er I egentlig? Vi er spruttenauterne. Baldersen kalder Henny. Her er Henny, kaptajn. Jeg er bange for, at vores strandtur må udsættes lidt, venner. Vi skal først tage os af en nødsituation på stranden. Javel, kaptajn. Vi sidder klar på vores poster. Bare rolig, Tunips. I kan stadig lave budding. Vi er næsten fremme ved stenen, hvor mine venner er fanget. Der er den. Det er blobben. Er det der blobben, kammerat? Det er jo et lille splejset kræ. Ja, men én blob kan blive til 2 blobber. Og 2 blobber kan blive til 4 blobber. Og det er sådan, den bliver så stor. Se!
Lundende luffer. Mine venner er omringet. Maldusen kalder Fumlebær. Fumlebær her, kaptajn. Har du nogensinde hørt om nogle væsener, der kan dele sig i to og skabe kopier af sig selv? Må ikke, kaptajn. Det er aggregatsøanemoner. Aggressive sladderkoner. Nej. Aggregatsøanemoner. De kan lave utrolig mange kopier af sig selv. Og når to grupper af de væsener mødes, kæmper de om plads. De har en særlig brød, de kan angribe med. Det satte sprutalarmen i gang. Brudenavler, er alt vel? Kaptajn, vi er blevet angrebet her. Nej, radioen gik i stykker. Vaniljetankbudding. Lækkert. Vi har mistet forbindelsen til spruttedykkeren. Det er sikkert søanemonerne, der prøver at erobre spruttedykkeren, ligesom de har erobret den der sten. Henny sagde, at de blev angrebet. Vi må se at komme tilbage med det samme. I må ikke efterlade mig her. Bare rolig. Peso, du bliver her med vores krabbeven. Men rør jer ikke. Quasi og jeg kommer igen så hurtigt vi kan. Ja, vel, kaptajn. Quasi, afsted. Op i gubben. Bare rolig. Vi hjælper dine venner lige så snart kaptajnen kommer tilbage. Nej. Nu laver de flere kopier af sig selv. Hatta! Der er en anden gruppe søanemoner på den anden side af stenen. Det kommer tættere på. Jeg kan ikke se nogen i kontrolrummet. Bare en hel masse blobber. Okay, vi må der ind. Har stille. Alt for stille. Jeg bryder mig ikke om al den stilhed. Jamen, hvorfor visker vi så? Splitte mine Undskyld, kaptajn. Hvad? Vi har lidt af et budding-problem. Budding? Nå da, et ret velsmagende problem. Nemlig, kaptajn. Men vi må altså tilbage til stranden for at hjælpe Peso. Bare rolig, kaptajn. Vi får styr på det her budding-problem hurtigere, end du kan sige. En god gang gave, gulerødder. Udmærket, Vips. Quasi, op i gubben igen. Peso, vi er på vej. Bare bliv, hvor du er. Jeg tror faktisk heller ikke, jeg kan så meget andet, kaptajn. Au! Nu stikker de hinanden. Au! Det gør ondt. Jamen, jeg stak dig jo, fordi du stak mig. Du stak mig først. Nej, du stak mig først. Jeg fik dig. Nej, jeg fik dig. Mine venner, før de bliver stukket. Altså, hold op! Vil I ikke nok være søde? Ikke at stikke hinanden. Stenen her tilhører os, og de skal bare væk. Må vi bare væk? Nej, det må I nemlig. Så I kæmper om et hjem? Det bliver os, der bliver her, for vi kom nemlig først. Nej, vi kom faktisk først. Ved I hvad? Det var krabben her og hans venner, der kom først. Undskyld, kunne vi lige? Tak. Det betyder, at I befinder jer på deres sten. Men vi skal altså bo et sted. Ja, og hvad med os? Vi skal da også have et sted at bo. Jamen, så lad os finde en måde, I alle sammen kan dele stenen her på. Hvad med, at I herover rykker tilbage og bliver på den der side af stenen? Og I herover bliver på den der side. Og begge grupper holder sig midten fri til krabberne. Og venner, ikke mere stikkeri. Vi går med til det, hvis de gør. Det gør vi. Stik mig lappen. Au! Yeah!
Lad mig så se, om jeg har noget, der kan dulme smerten fra stikkene lidt. Ja, det gør virkelig ondt. Men mit stik gør mest ondt. Nej, det gør mit. Jeg har fået Peso? det slet. Ja, men jeg har fået... Er alt vel? Det bliver til. Ja, alt her er fint, kaptajn. Peso har stoppet slaget mellem blopperne. Rigtig flot, Peso. Men hvad med de andre blopper hjemme i spruttedykkeren, kaptajn? Bare rolig, Peso. Nemlig, det er ikke blopper, der stikker. Se, det her er en blop efter mit hoved. Kodinauter, aktiver skeerne. Og der er rigeligt til alle. Velbekomme.